Vi har den her sådan, rigtig flotte bygning med glasfacader, og vi vil ikke ødelægge det sådan, arkitektoniske udtryk, som vores bygning havde. Så derfor var det vigtigt for os at få noget, der ligesom var usynligt, og det her solfilm jo var en rigtig god løsning. Vi sidder ved storrumskontorer i en glasbygning, og medarbejderne er lidt under, at der var rigtig varmt. Især i sommermånederne, hvor solen stod på. Solen står tidligt op, så det gør, at bygningen står og varmer op allerede inden medarbejderne møder ind, så der er varmt allerede, når man kommer. Og når der så er mange mennesker i samme kontor, så bliver det rigtig varmt. Så det har været vigtigt for os at få kølet bygningerne ned, så der er blevet bedre arbejdsklima. Og samtidig gør det med en løsning, som ikke kommer til at koste rigtig meget i nye ventilationssystemer, aircondition og bruge en masse strøm og elektricitet til dem, som får en mere grøn løsning. Vi rapporterer årligt i sådan non-financial reporting, altså vi har målt på det på group-niveau også. Og det er vigtigt for Telenor som selskab, at vi har en grøn profil og udleder så lidt CO2 som muligt. Så derfor har det været ret vigtigt, at vi også gik ind og kiggede på at få en løsning, der fik kølet bygningen ned, uden vi brugte yderligere strøm. Der kommer lige så meget lys, end jeg tror. Jeg har ikke forstand på den tekniske løsning, men jeg føler ikke, at bygningen rummene er blevet mørkere indvendigt, men man kan mærke forskellen på, at der ikke er blevet nær så varmt.